I ved en lille smule. Der er også nogen, der ikke ved så meget, og nogen ved slet ingenting. Men en gang tilbage for, hvad er det nu, et år tid siden, eller lidt mere måske, der kom Bonderup Borgerforening jo og spurgte, om vi var interesseret i at være med i et projekt heroppe. De havde købt det her hus og ville sætte det i stand, og ville gerne have en eller anden form for salg her. Det var noget med is og pølser om sommeren, når man skulle spille minigolf og måske lidt kioskvarer. Og så blev der holdt nogle borgermøder, der var nogle af jer, der deltog i dem dengang, hvor de sådan spurgte ind til, hvad vi kunne og hvad vi ville være med i og sådan nogle ting. Og noget af det, som man i hvert fald husker her i byen, det var dengang, der blev spurgt, hvad kan I egentlig? Så er han rejst og siger, vi kan sgu alt. Og hvad hedder det? Så de tog os lidt på ord, og lige pludselig blev det til, at det skulle være en købmandsbutik her i stedet for en kiosk. Og hvad hedder det? Noget af det, som der også blev efterspurgt af borgerne i byen, der er 120 huse her, cirka, kan jeg fortælle, i Bonderup her. Og der er sådan et opland på omkring 300 husstande eller lidt mere til butikken, hvis man tager Havreslev og Bejstrup og de der med. Noget af det, der blev sådan snakket om, det var jo det her med, der var nogen, der godt kunne tænke sig noget hjælp derhjemme til at holde have, og der var nogle ældre mennesker i byen. Holde have og holde hus og det ene og det andet. Der er nogen, der godt kunne tænke sig at få bragt nogle varer og mange forskellige sådan små servicefunktioner, som kan gøre, at man måske som ældre i hvert fald kan blive boende her i længere tid. Så det blev så også det. Og det åbnede jo faktisk før butikken gjorde, men et servicehold heroppe, det ved I jo selvfølgelig på forhånd, at Søren og Niels og Rasmus og Bettina, de opererer her i et stykke tid sammen med Per. Både i opbygningen af huset, når der var brug for det, men ellers omkring at slå græs og en ting, som folk akkurat ligesom håndværksholdet gør på Astrup. En anden ting, det er så noget med Kim han sagde med asfaltballer og så videre, men der er noget med byfester, der er noget med julepræsarrangement, og der kan vi godt tænke sig, at man kommer derover